Jeg leder efter ting, der kan... Der fortæller noget om de mennesker, der bor herude. Projektet går ud på at lave en bog, som får titlen Beton. I skolen må jeg ikke tale arabisk, og derhjemme må jeg ikke tale dansk. Og kaoset der er vel ikke meget anderledes end her. Når jeg har taget det her billede, så går jeg hjem, og så skriver jeg. Jeg skriver det, der falder mig ind. Det, jeg kommer til at tænke på, de følelser, det her billede det fremkalder. Jeg elsker at lege med ord. Jeg elsker at skrive. Jeg kommer sådan ind i et helt andet univers. Jeg skal på højskole her efter nytår. Og det er en højskole, hvor der er en forfatterlinje. Og jeg kan udvikle mine egenskaber som forfatter. Så vil jeg gerne på forfatterskolen bagefter. Det er min drøm.